Vi er på besøg på Danmarks smukkeste festival. Bands for det meste af verden får de mere end 50.000 publikummer til at komme til Skanderborg hvert år. Men der er et band, der overskygger de andre. Vi har været fans, siden vi var helt små, og nu endelig! Fuck, det er sygt! Jamen altså, jeg kan bare mærke det helt dybt ind i sjælen, når de synger, og jeg føler bare, at de synger lige til mig. Direkte fra koncert ved Køge Byfest flyver Troels og Mark, bedre kendt som The Heartbreak Hotels, i en lejet helikopter til Skanderborg. De kan bare synge om nogle piger, som vi måske kender, og vi kan relatere til det, og det er nok det, vi synes er sådan fedt. Så det er bare enormt lækre. For mig, der havde jeg dem på, dengang jeg var ved at føde mit første barn. Og det, altså, det synes jeg var så fantastisk, en intens oplevelse. Der er ingen tvivl om, at de to drenge stadig, her 10 år efter deres største hit, Joanne ramte verden, er populære drenge. Joanne var den første danske single, der løb på hitlisten i over 30 uger og solgte dobbelt platin. Da jeg havde mit første kys, så var det jo faktisk under en af The Heartbreak Hotel sangen. Jeg kan stadig, når jeg hører den, blive helt sentimental og tænke tilbage. Det er ligesom sådan et nummer, hvor man tænker, når ens fyr finder en anden, som måske er bedre end en selv, så ved man jo godt hvorfor, fordi Joanne bliver det beskrevet så super fint. Alt for mig, og jeg var utrolig glad for dem, da jeg var 5 og dansede rundt til dem. Da jeg hørte jer første gang, det var der, jeg fik den der idé omkring at begynde at skifte fra guitar over på keyboard. Ej, det er fandme vildt. Dengang i 90'erne, det var det eneste. Eneste, jeg hørte. Men du til trods for international stjernestatus er The Heartbreak Hotels kendt for at være nede på jorden til stor glæde for de mange tusind fans.